Jeg hedder Daniel Skovhus, jeg er tømrersvend, arbejder i NCC. Et eksempel på, hvor man bruger tanken om de der rette vinkler, det er, nu er det renovering, så den her væg, den er skæv. Og man kan se her, når man sætter den i lod nede fra bunden af, så er der faktisk 14 mm, så er der måske 15 mm hele vejen op, som den her væg er skæv. Det skal jeg jo tilpasse pladen, når jeg sætter den op, ikke? Jeg har en tolerance på måske maks 2 mm, har vi nået frem til med maleren, ikke? At vi må have af hul indtil, for hans spartel holder. Ikke? Og det vil så sige, at jeg skal ramme inden for 2 mm, når jeg laver mit snit i pladen. Og det vil så sige, at den skal være 5 mm bredere i toppen, end den skal være i bunden. Og udover det, så er væggen, eller lofterne, de er også skæve. Det vil sige, at den falder måske 5 mm på det korte stykke på de 45 cm. Det vil sige, at jeg skal både have en skæv vinkel der, og jeg skal også have en skæv vinkel i toppen, for at kunne holde de tolerancer, vi har aftalt med maleren. Og det er jo noget af det, man skal se, når man så skærer pladen, at man tager højde for de der ujævnheder, så du forhåbentlig kan nøjes med at skære pladen én gang, i stedet for flere gange.